I denne her video fortæller jeg dig om diabetes, det som du nok allerede kender som sukkersyge. Mere præcist kommer du til at høre om type 2 diabetes. Og når nu den hedder type 2, kan du nok regne ud, at der også er en type 1. Og faktisk er der flere former for diabetes. Fælles for alle former for diabetes er, at blodglukoseniveauet er for højt, og det gælder altså også type 2 diabetes. Nu handler det altså kun om type 2 diabetes, og det er vigtigt at kende den her form for diabetes, fordi den faktisk er meget udbredt. Man kender ikke det nøjagtige antal, men ved, at der er ca. 240.000 danskere, som er diagnostiseret med type 2 diabetes. Men man regner også med, at ca. 76.000 har type 2 diabetes, men ikke er blevet diagnostiseret endnu. Der er altså et stort mørketal, det vil sige, at mange har sygdommen, men er ikke registreret. I sundhedsvæsenet og i befolkningen har man ikke altid taget den her sygdom så alvorligt. Men når man har type 2 diabetes, kan man udvikle nogle alvorlige komplikationer, som kan få stor indflydelse på patienternes helbred. Og i værste fald kan være årsag til, at patienterne dør. Så det er bestemt vigtigt at følge godt med her. Jeg starter med at fortælle om de forandringer, der er i hormonsystemet og i stofskiftet. Og bagefter fortæller jeg om de tegn og symptomer, der er på type 2 diabetes. Og så kommer du selvfølgelig også til at høre om komplikationerne. Og bagefter fortæller jeg om de forskellige risikofaktorer, der disponerer til udviklingen af type 2 diabetes. Til sidst skal du høre om behandlingen. Du kommer til at lære en del fagbegreber. Blandt andet kommer du til at høre om insulinresistens, nedsat insulinproduktion, hyperglykæmi, polyuri og polydipsi, sendiabetiske komplikationer, blandt andet makrovaskulære komplikationer og mikrovaskulære komplikationer, herunder retinopati, nefropati, neuropati. Og du kommer også til at høre om diabetiske fodsår. Nu starter vi, og som sagt kigger vi først på de forandringer, der er i hormonsystemet og i stofskiftet. For at du kan forstå forandringerne, starter vi med at kaste et hurtigt blik på insulins normale funktion. Insulin er et hormon, som bliver udskilt fra beta-cellerne i bugspytkirtlen, altså pankreas. Her kan du se, hvordan insulin bliver udskilt til blodet fra pankreas. Årsagen til, at insulin bliver udskilt, er, at der er meget glukose i blodet, altså at blodglukoseniveauet er højt. Der er også andre faktorer, som stimulerer udskillelsen af insulin, f.eks. aktivitet i det parasympatiske nervesystem, inkretinhormoner og aminosyre i blodet. Inkretinhormoner er forskellige hormoner, som bliver udskilt fra tyndtarmen til blodet, når der er mad i tarmen, og som altså stimulerer udskillelsen af insulin. Samlet kan man sige, at insulin bliver udskilt, når vi spiser, altså i situationer, hvor vi har overskud af næringsstoffer.